Tillykke med jeres dag. Nu er I blevet på akte. Mathias, du får nok set din sag. For nu med kagerullen bliver du jagtet. Det er Mathias og konen. Skål! Du fik nemlig begravet sorgen. Du fandt sgu en, du kunne lide. Det er Mathias og konen. This tastes like shit. Hvad? Det smager dårligt. Han er en af mine største fans. Det er fedt, fordi jeg har ikke så mange. Han har det sgu enormt hyggeligt for fan. Imens at han ser min video af dagen lang. Det er Mathias og konen. Skal jeg slå jer ihjel, eller hvad? Jamen, Ron, hisse dig nu lige lidt ned. Så prøver jeg bare et par vejer. Jeg tror måske, du skulle til at trappe lidt ned. Nå, far, din københavnske skider. Skat, går du ikke lige med vasketøj? Får du lige støvsug? Du har nok selv gjort det meget. Men fremover er der bare en, der siger, du skal gøre det. Det er Mathias og konen.